Kunne du tænke dig at få en god oplevelse? Så kommer man med til Kneipefestival. Velkommen til Holger Danske Bar. Jeg hedder Tina. Jeg har været med til Kneipefestivalen lige fra start af. På Holger Danske kommer der mange forskellige mennesker. Og hvert evig eneste år, så får de en ny oplevelse musikalsk. Thank you.